Okay, så den er lidt mere spicy, sjovt nok. Og crazy. Så ja. Hvem har haft mest? Nej, hvem flirter mest? Det ved jeg ikke. Jeg tror. Ja, Molly, vi er meget... Jeg tager den næste. Hvem har flest? Hvem vil være mest sandsynligt? Hvem vil sandsynligt date en kendt person? Jeg tror, det er min. Hvem skriver først efter et skænderi? Skænderi? Altså mellem piger og drenge? Næste, jeg ved det ikke. Næste er... Hvem har haft det mest akavet date? Ja, I har ikke det. Der er sådan, at den bliver hurtigt jaloux. Hvem vil mest sandsynligt kysse en fremmed på en fest? Nej, det skulle... Hvem vil lave drama i Paradise Hotel? Hvem får flest DM? Det ved jeg ikke. Hvem gemmer flest hemmeligheder? Det ved man jo ikke. Hemmelighederne. Det er jo ingen hemmelighed. Er vi færdige? Det var det. Ja, Har det tre er Nej, så... Ja.